Godmorgen. Jeg tænkte, jeg lige ville prøve sådan den der vlog-stil ud her den sidste uge. Altså op til den fjerde søndag i advent. Og det er søndag morgen, tredje søndag i advent. Jeg sidder med en kop kaffe. Og med et par julestrømper. Og så var det, jeg fik den gode idé, at jeg skulle da vlogge den her uge. Det var da det skulle være. Så nu prøver jeg at tage lidt med i løbet af ugen, og så håber jeg, at det bliver godt. Jeg skal nok også vise noget af sådan løbende, hvad det er, jeg strikker på. Også de lidt sådan større projekter, som I plejer at se. Men jeg håber, I er frisk på at tage med på det her lille vlog-eventyr. Jeg kan jo så sige, at dagen i dag byder ikke på sådan helt vildt meget. Vi er jo stadigvæk lukket ned i København. No surprise. Jeg skal have ryddet op og gjort det rent. Det tænker jeg ikke lige. Jeg måske tager jer med til. Og jeg skal også have handlet lidt ind. Men ellers så byder det på en masse strik. Og måske også nogle julefilm og noget. Så der skal jeg nok lige tage jer med. Se senere. Nu har jeg været ude og hente ind og hente en pakke i posthuset. Og nu tror jeg vil op og lave noget gløgg og nogle æbleskiver og sætte en julefilm på. Og ja, og strikke. Det bliver dejligt. Vi ses lige om lidt. Jeg vil lige vise, hvordan jeg pimper min gløgg. Fordi jeg har bare sådan en helt almindelig, ja det er en hvidvinsgløgg det her, men det kunne jo også godt være en rødvinsgløgg. Men det er en købegløgg, og for at få lidt mere smag i, så har jeg altså lige taget nogle skiver appelsin, og så nogle stjerneanis, nelliker og kanel. Og så bliver den altså bare super lækkert, når jeg lige får den varmet op. I can recommend. Og så er det jo bare vigtigt, at gløggen ikke kommer op og koge, men den kun lige bliver varm. Ja, yeah. Så sidder jeg med mine æbleskiver og min gløgg og et par julestrømper. Og jeg kan lige, nu er jeg lige startet på hælen, men jeg kan lige vise det her garn, som jeg strikker dem i, som er noget Hobi julegarn, som jeg købte til Black Friday, fordi jeg godt kunne se mine andre julestrømper, at der havde simpelthen ikke, der begyndte jeg ikke at have garn nok. Men altså det her, det er, kan man sige, almindelig strømpegarn, forstået som at det løber 210 meter eller sådan noget på 50 gram. Og så er der glimmer i. Det virker ikke nær så lækkert som Malisocks, men det bliver nu meget fint, synes jeg alligevel. Og så har jeg lige strikket en tråd ind til en afterthought heel eller en bundehæl. Ja, men det er jo glimmer, og det er rødt, og det er grønt, og det er jul. Altså det er nærmest jul, som man kaster op af det. Men dem vil jeg lige strikke færdig til noget jule. Film, halløj, tror jeg. Thank you.
er mandag morgen, og klokken den er 7:45. Jeg har lige spist min morgenmad, og klokken 8, så skal jeg mødes med alle mine elever online, lige tjek ind, og så har jeg projektvejledninger derfra online ind til klokken 12, tror jeg. Og så har jeg også lige min modtagerklasse i online matematik. Så det er ligesom dagen her fra hjemmekontoret. Jeg fik ikke rigtig set nogen julefilm i går, selvom det var meningen. Men jeg fik set Traktor Lady. Jeg fik set hendes adventskalender. Hende havde jeg faktisk ikke fået set før. Og så fik jeg set en dokumentar på Netflix, der hedder Voices of Fire. Og hvis man nu er gospel eller kor interesseret, ligesom jeg er, så kan den altså godt anbefales. Det er Pharrell Williams, som ligesom er producer på den her dokumentar. Og det er hans onkel, som er bishop og er med til at lave det her kor. Det er sådan lidt X-faktor, men meget, altså kun med gospelmusik og meget, meget, meget amerikansk. Og det var sådan ret hurtigt set. Den kan jeg godt anbefale. Men det minder mig jo lidt også om, hvor en kedelig december måned, jeg i grunden har i år. Normalt så har jeg 4 julekoncerter med mit kor. Og nogle år har jeg også skulle stå for at synge til vores juleafslutning på skolen. Så der har jeg øvet med vores sådan personaleband. Og derudover så har jeg de sidste 3 år været i gang med min pædagogisk diplomuddannelse som matematikvejleder. Så har jeg haft travlt med at skrive opgave, også i december. Udover de sædvanlige julefrokoster og sådan hyggelige sammenkomster og sådan noget. Og alt det, jeg lige har nævnt lige nu, har der intet været af i år. Så det må man sige at være en ret stille og rolig december måned. Faktisk en lidt for stille og rolig december måned. Jeg gad godt lige en lille julekoncert, eller et eller andet hyggeligt. En lille julefrokost. Jeg må blive hjemme på hjemmekontoret her i stuen. Og lade være med at gå ud til hverken koncerter eller julefrokoster eller noget. Jeg må holde det i mig. Nå. Det var lige mine tanker her fra morgenstunden. Jeg vil til at gøre mig klar til at ringe eleverne op. Hej hej. Så er jeg simpelthen færdig med dagens online-undervisning. Klokken den er 1:15, og nu skal jeg lige ud fra skolen og printe noget ud. Altså, det er jo den vildeste hverdag ever. Men der er sådan nogenlunde lyst udenfor. Så jeg tror, at jeg vil tage med ud på en lille gåtur bagefter. Vildt mand! Thank you.
tænkte lige, at jeg ville vise, at jeg har vundet en præmie i Rebekkas julegiveaway, altså den, der hedder Beba Kreas Jul 2020. Der vandt jeg anden søndag i advents præmien, fordi jeg havde lagt billedet op med mine julekugler og julehjerter og brugt hashtagget Beba Kreas Jul 2020. Og når jeg lægger den her ud, så er det jo for sent for jer at deltage. Så never mind med det. Jeg skulle til at sige, hvis I også gør det, så kan I vinde. Men så er det jo den 4. søndag i advent, og så er det jo for sent. Så never mind. Men jeg vil vise min præmie. Og de er nemlig så fine. Et fed garn fra Birk & Bær. Der er pisse mørkt udenfor lige nu, fordi det regner. Så måske jeg lige får taget et bedre billede af det, men det er den farve, der hedder Merry Kidsmas. Og den er farvet af Nina Bær. Og det er, den er hvid, og så er det sådan en lysrød og noget pink og lidt grønt og sådan. Den er faktisk virkelig flot. Og jeg tænker ikke, at den nødvendigvis, altså den kan sagtens bruges som julefarve, men den kan også bruges som ikke julefarve. Men den er virkelig flot. Så var der sådan en lille soak håndvask, når man håndvasker sit strik. Jeg bruger enten økalan, eller så har jeg en soak med duft af fin også. Den her, den har en duft af pineapple grove. Jeg har lige prøvet at sådan at snuse lidt til den. Men jeg synes altså ikke helt, at jeg kan lugte det der ananas, som jeg kan. Ligesom den der fine, den synes jeg, den lugter lidt stærkt. Så den, hvis det er noget tøj, jeg skal have på kroppen, så plejer jeg at bruge økolan, det neutrale. Men jeg vil lige se, hvad duften er den her, når den bliver blandet op med vand. Det er i hvert fald noget super lækkert sæbe. Og det er rigtig godt, det skal ikke skylles ud, og det er nemt at bruge. Så det er virkelig lækkert. Og det sidste, jeg har fået, det er fra Crea Spar. Og nu ser jeg lige, hun faktisk har skrevet en lille hilsen til mig. Det er jo rigtig sødt. Og det er to maskemarkører. Altså en lille nissehue maskemarkører. Og en progress keeper, altså sådan en med en karabinhage. Og det er en lille julestrømpe. Det er da bare for fint. Så de skal da på julestrikketøjet nu her. Men tusind tak, Rebekka og Birk & Bær og Crea Spar. Og mon ikke, du har det her for Jørgen Forud, det kunne jeg forestille mig. Lækre præmier, det må jeg altså sige. Hvis jeg skal knytte lidt en kommentar til det, det skrev jeg også til Rebekka. Jeg sagde selv til min sidste giveaway, at jeg var rigtig glad for, at det ikke var en strikkepodcaster, eller en, du ved, det ikke var en, som jeg kendte, der vandt min giveaway. Og det mener jeg også. Men når det så er sagt, så deltager jeg jo også selv i giveaways. Fordi jeg da også godt kunne tænke mig at vinde noget en gang imellem. Og fordi, for at støtte mine kollegaers projekter, så jeg deltager i de giveaways, som jeg synes, der giver mening for mig. Men da jeg så vinder den her, så er der en, der skriver sådan lidt en nedladende kommentar om, at endnu en gang var det en podcaster, der vinder i en podcasters giveaway. Og jeg ved ikke, om folk derude tror, at vi får alt muligt kastet i nakken. Det er der måske nogle podcaster, der gør. Det synes jeg ikke, bestemt ikke, at jeg gør. Og det er der rigtig mange, som jeg heller ikke synes, der gør.
jeg får ikke givet alt muligt garn. Det, jeg strikker på, det er noget, jeg selv køber. Så er jeg så heldig, at jeg kan købe lidt ved rabat ved Yarn Forward. Men det er jo ikke kun der, jeg køber. Jeg køber også alle mulige andre steder for min egen penge. Og jeg er jo sådan set bare en strikkedame, som også lidt filmer, hvad det er, jeg strikker og har gang i. Så jeg synes bare, det var sådan lidt en ærgerlig bøvs af en kommentar, der kom. Rebecca, hun svarede rigtig fint, at alle har lov til at deltage i giveaways. Og det vil jeg jo også mene stadigvæk, at når jeg har fremtidige giveaways, må alle også gerne deltage. Jeg synes bare, det var en super kedelig kommentar at få med på vej. Især når man er rigtig glad for det, man har vundet. Så jeg har vundet altså et fedt garn, super flotte maskemarkør og så den her sæbe. Og tusind tak, Rebecca. Vi ses senere. Hej. Der er flere, der skriver til mig og spørger om, hvor de kan se instruktionen til min julekugler. Og normalt, når I går ind på min profil, så kan I se min opslag, de ligger her. Men hvis I går hen på den, der hedder Instagram TV, hvis I ser det fra jeres telefon, så ser I nok bare det der symbol, sådan en lille tv-symbol, hvis I klikker ind der. Så ligger der altså både, sådan strikker du en julehjerte, og sådan strikker du en julekugle. Og når man så klikker ind på den, så går instruktionen i gang. Værsgo. Godmorgen. Det er tirsdag morgen. Klokken er lige 5 minutter i 8. Her klokken 8, der skal jeg lige tjekke ind med mine elever igen. De skal have afleveret deres projekt klokken 12. De fleste virker til at være sådan mere eller mindre færdige i går, så det er jo bare virkelig, virkelig dejligt. Og jeg har bevæbnet mig med en kæmpe kop kaffe i dag, fordi godt nok er de fleste færdige, men der er også nogen, som får en hektisk dag. Og når de får en hektisk dag, betyder det, at det gør læreren også. Så det bliver spændende. Så jeg ved ikke lige helt, hvor meget strikkerelateret der bliver i dag. Nu må vi se. Prøv lige at se det her hjørne. Det er ved at kaste op af garn.
Så det jeg har gjort, jeg har faktisk købt en kurv magen til den der, som jeg prøver at sortere noget garnet over i. Jeg kan ikke lige finde ud af, om det skal være sorteret i farver, eller det skal være sorteret i kvalitet. Jeg skal i hvert fald lige have styr på, hvad der ligger nede i bunden af den der kurv. Fordi det her, det kan jeg ikke leve med. Og det er en kurv, der er købt i H&M Home, og den koster 129 kroner. Og når I kigger på den, så tror jeg måske faktisk, den er en lille smule dybere end den anden. Men det er jo kun godt, så er der plads til mere. Så var jeg i gang med at rydde op i det der garn. Og så ringede min makker, at der er simpelthen problemer med lyden i forhold til vores projektfremlæggelser i morgen, når eleverne de skal afspille deres, hvis de har lavet en film eller podcast som produkt. Og det har størstedelen, fordi det ligesom skulle være noget, ja, noget virtuelt. Så det har vi prøvet at løse den sidste time. Fed tirsdag aften. Men jeg har da fået garn i de der to. Jeg har mit strømpegarn deri, og så har jeg uldgarn i den der. Så jeg fik det gjort lidt, men nu gider jeg simpelthen ikke gøre mere i aften. Jeg prøver lige at få noget ordentligt lys her. Nu vil jeg bare gerne lave noget, som involverer måske rent faktisk at strikke, og måske en hyggelig serie, eller et eller andet. Jeg gider i hvert fald ikke lave noget praktisk. Det har jeg gjort nok af i dag. Lige tjek ind mere. Jeg viste jo, at jeg havde fået sådan lidt olivenfarvet garn til de her violavanter. Men Pernille fra min strikkeklub, de amerikanske strikkedamer, hun havde fået en anden farve. Og så snakkede vi frem og tilbage, og hun fik ligesom skrevet, hun kunne egentlig bedst lide den farve, jeg havde fået. Og jeg kunne måske bedst lide den farve, hun havde fået. Den er jo meget lig min juledug egentlig. Måske ikke så tydeligt at se. Men den er lidt mørkere og så lidt mere flaskegrøn. Og passer lidt bedre til en hue, jeg har. Så vi mødtes lige udenfor i regnvejret i dag og byttede farver. Og så tror jeg måske, at det er det, jeg skulle bruge aften på, var at slå op til de her violavanter. Hej, det er onsdag. Og jeg har overværet de første projektfremlæggelser virtuelt. Og har nu lige en halv times frokostpause. Men jeg synes lige, jeg vil vise, hvad der kom med posten her i morges. Fordi jeg har fået et sæt med Nitpro Carbons rundpinde. Og ja, nu ser jeg fået. Det er simpelthen Elisabeth, som skrev til mig på Instagram, at hun havde sådan et rundpindesæt, som ikke lige gjorde det for hende, så hun fik det ikke rigtig brugt. Om det var nogen, jeg kunne tænke mig, så ville hun sende dem til mig. Og det var jo bare så sødt at tænke på mig. Så et carbons rundpindesæt, altså, dem glæder mig virkelig til at få brugt. Jeg har jo kun en 2,5, den har jeg lige her i, som jeg bruger til mine strømper. Og nu har jeg så fra pin 3 til 6, tror jeg vist nok. Så må vi se, for jeg er jo normalt en træpins pige. Ja. Tusind tak, Elisabeth. Det var så sødt af dig at tænke på mig.
Torsdag eftermiddag, klokken er 4:30, og som I kan se, så er der helt mørkt udenfor. Men jeg synes lige, at jeg vil vise jer, hvordan det står til med min sværken afstand strømper. Jeg er nemlig mere eller mindre lige præcis blevet færdig med min lille dværg her. Det vil sige, at jeg har lige en indtagning mere her, og så skal jeg sådan set bare strikke foden færdig, og så to. Og så har jeg en strømpe. Og det er, jeg ved ikke om det er de strømper, der har taget længst tid for mig at lave, men det er i hvert fald, de tager lang tid at lave, fordi der er et mønster her og et mønster foran. Og det er altså heller ikke lige et, men i hvert fald ikke et, jeg lige sådan husker udenad. For det er relativt mange omgange, det løber på. Så jeg skal hele tiden kigge på diagrammet. Så det er sådan noget, hvor jeg skal se et eller andet let. En let serie, en let julefilm eller sådan et eller andet, når jeg strikker på dem her. Og det er altså ikke lige blevet til de her dage, hvor jeg har været hjemme. Når jeg så har været færdig med online-undervisning, så har jeg bare haft behov for også at strikke noget, der ikke har kostet særlig mange hjerneceller. Jeg tænkte, at de her de var altså ikke blevet rørt i lang tid, så dem vil jeg altså lige give lidt kærlighed her i eftermiddag. Lige i hvert fald komme et par centimeter på foden, inden jeg skal i gang med at lave aftensmad. Det kan jeg godt nå på en halvanden time eller sådan noget. Ja, altså jeg håber altså, at alt det her vlog noget, det at det er spændende nok, det ved jeg jo ikke. Nu må vi se, hvordan I tager imod det. Jeg håber altså, I må meget gerne melde tilbage, fordi det har da været lidt sjovt her i løbet af ugen at huske at filme nogle ting og sådan noget, men altså hvis det bare er fuldstændig latterligt, så må I også gerne skrive det. Og hvis I vil gerne have mere af det en anden gang, altså det er ikke fordi, jeg vil lave vlogs hver gang, men så må jeg altså også meget gerne kommentere på det. Fordi lige nu går jeg jo bare lidt og filmer i blinde, og får redigeret noget, og klippet lidt sammen, og jeg ved jo ikke, altså, jeg ved ikke, om det kan bruges. Men det må jeg i hvert fald meget gerne lige kommentere på, hvad I synes. Det kan også godt være, at I har set første del af vloggen de første par dage, og så tænkte, det var for åndssvagt, så du slet ikke hører det, jeg siger lige nu. Who knows? Ja. Og jeg kan jo lige sige, at jeg jo faktisk også har en af mine juletrøjer på i dag. Den er stadigvæk købt. Det er en H&M-model, så den har ikke kostet mange basører, og det er bare sådan en sort... akryl striktrøje eller sådan et eller andet, hvor der er, mange tror, det er en broche, jeg har sat på, men det er ligesom, den sidder ligesom fast på trøjen, som er lidt fin og julet og lidt, det glimter. Så det er juletrøjen i dag. Og i morgen, der har vi juleafslutning med mine klasser, og bagefter med med ledelsen holder noget juleafslutning online for os medarbejdere. Så jeg er lidt... Der må jeg jo også lige se... skal jeg måske have min Elfie-selfie på. Der var en, efter jeg havde den på
i første søndag i advent, som kommenterede, at jeg mindede lidt om Bridget Jones. Og det tager jeg jo som det positive kompliment, man kan få, fordi Bridget Jones, hun er jo altså fantastisk. Så især i hendes julesweater game, der vil jeg gerne sammenlignes med hende. Nå. Men det var egentlig de her strømper, det skulle handle om. Jeg strikker dem jo i sokkegarn fra Etjan, og den mørkeblå, det er den farve, der hedder kongeblå, og mønsterfarven, det er den farve, der hedder dronningens buket. Så de er jo fine, royale, og en lille smule julet også med den lille dværg. Men alligevel nogle farver, man kan bruge hele året. Og så når det er december, så kan man jo så lige huske at flashe sin hæl ret ofte. Smart. Det var bare lige det. Tut tut. Der er gået lidt over en time, siden jeg sidst tjekkede ind. Og jeg vil lige vise min progression. Fordi nu kan man se, at nissemanden eller dværgen hernede er blevet helt færdig. Og jeg har strikket videre op, og det her det kommer til at se meget pænere ud, når den bliver skyllet ud. Kommer på en sokkeblokker. Og jeg har fået strikket et, hvad hedder det, et diagram mere. Og så skal jeg sådan set bare have sådan en her mere på. Dut. Og så skal der strikkes to. Så de er i mine øjne snart færdige. Altså den første, men der mangler ikke så meget. Yay! Skal lige se, hvordan det ser ud tæt på. Jeg synes bare, altså, det er så elegant, det her mønster. Og så den her lille, altså, den kan vi jo kigge på hele tiden, kan vi ikke det? Den er så fin. Ja. Nå, det var lige et check-in. Og nu er jeg ved at være sulten, så nu vil jeg gå ud og lave noget mad. Hej hej. Okay, mig og min makker, vi er officielt sindssyge. For vi har lavet en lille julehilsen til vores elever. Og jeg synes lige, at jeg vil spille det første, jeg sidder og klipper sammen. Det er fuldstændig åndssvagt. I don't want that for Christmas. There is just one thing I need. Altså, you gotta love it, you gotta love it. Godmorgen. Det er fredag morgen. Klokken er måske, jeg ved ikke, 6:30. Jeg vågnede ved 6-tiden i dag, selvom det var der egentlig ikke nogen sådan grund til. Jeg har noget juleafslutning klokken 9 med mine klasser, og så klokken 12 har jeg noget juleafslutning med, med skolens ledelse. Og det er jo alt sammen online. Nej, så jeg har lige fundet en lille strømpe frem her, som jeg tænkte, jeg lige kunne sidde og strikke lidt på her fra morgenstunden. Og så må vi se, hvad jeg laver sådan en vild fredag. Hej hej. Men denne dag er også ret. Nu har jeg haft juleafslutning med, med begge mine klasser. Og nu har jeg lige en times frokostpause. Kald det, hvad du vil, inden vi har sådan noget jule noget med, som ledelsen står for. Men jeg synes lige, jeg vil vise, hvad der kom med posten i går. Fordi jeg er virkelig dårlig til ikke lige at snolle lidt. Og jeg tror, jeg skal have lavet sådan lidt garnstop i 2021 måske. Ja, det sagde jeg også sidste år. Men måske i hvert fald være bedre til at bruge det, jeg har liggende.
Men problemet er bare, når der er nogen derude, der laver en helt vildt flot sådan shop-update med noget vildt lækker garn, håndfarvet garn, så bliver man jo nødt til det. Altså, man kan jo ikke lade være. Og det var også især vigtigt at støtte de små her i disse dage, når alt lukker ned. Jeg kom lige til at kigge ind på Lonely Sock Lady. Og jeg har købt det her. Det hedder Forest Fairy Tale, som har de flotteste, altså den grå, I kan se, det er kontrasten. Men som har de flotteste lilla og grønne farver, striber. Og den talte lige til mig. Og en anden en, der også talte til mig, den hedder Golden Winter Berries. Og den guldfarven her, Dundernet vil kalde det for en guldfarve. Det er jo så den kontrast, der er i, man kan putte i hælen. Og den har også de her, altså lilla og grønne farver, men de er en helt anden varm farveskala end dem her. Der har vi den grå med inde, og det er sådan lidt, den er lidt koldere end den her. Men lilla og grøn er jo farver, jeg er meget glad for. Så de talte jo til mig. Og så synes jeg jo egentlig, at det er sjovt, at den her lilla er grøn, den her lilla er grøn, men der er alligevel så stor forskel på dem. De ligner jo overhovedet ikke de samme farver. Men Lone fra Lonely Sock Lady, hun farver bare så flot. Og så synes jeg jo, det er helt vildt sjovt, at at strikke sådan nogle selvstribende strømper. Jeg kan helt vildt godt lide det. Jeg skal lige strikke til den næste farve. Og i morges kan jeg jo lige vise. Da jeg sad i sengen, der var jeg jo også lige noget hertil. Og nu har jeg altså fået så meget med under morgenmaden. Så det går altså ret stærkt, når man strikker sådan noget selvstribende. Og lidt af også, når det er noget strømpegarn, som jo ellers ikke er sådan så lækker kvalitet. Det her, det er jo fuldstændig udmærket, og det er jo nogle rigtig fine julestrømper med noget glimmer og sådan noget, ikke? Men de her, de er lækre på en anden måde. Så dem glæder mig til, at jeg skal have taget brug på et tidspunkt. Meget af det strømpegarn, jeg har, som er håndfarvet, det er jo også meget sådan noget spæklet og sådan noget. Og det tænker jeg, det kan man jo sagtens bruge til alt muligt andet. Men det her, som er stribet, det synes jeg, det hører sig altså kun til i strømper. Jeg tænker, hvis man strikker en bluse eller et sjal, eller sådan, så ødelægger det jo lidt ligesom striberne. Men jeg har altså købt de der 70 gram sokkesæt. Hvor der er 50 gram af den selvstribende, og så 20 gram af kontrastfarven. Og jeg har jo strikket, nu kigger jeg ned, det kan jeg så ikke lige, men jeg har jo strikket et sæt før med 70 gram. Og der endte jeg med at have, altså jeg havde nærmest ikke noget af kontrastfarven tilbage, det passede faktisk ret godt. Og så havde jeg lige sådan en kugle her tilbage af striberne. Så det, jeg har lært, kan man sige, det er jo i hvert fald, at jeg nok kan sætte en stribe eller to mere på i skaftet, end jeg gjorde i den forrige. Og så måske være god til lige at veje undervejs for at være sikker, at jeg kun bruger 25 gram, eller ikke bruger mere end 25 gram på den første, sådan jeg har det, jeg skal bruge. Men altså, de er bare så fine. Og jeg erfarede, at man kunne faktisk godt på de der 20 gram, var der nok til både rib og tå og hæl, når jeg lavede en afterthought heel. Og ja, men ribben er jo ikke mega lang, men det var
Det, jeg har den jo ikke fremme nu, så det kan jeg ikke. Men det var sådan, måske lige så langt som det her, eller sådan noget. Så det kan man altså godt med det her, med det her sæt fra Lone. I hvert fald til min fod. Jeg bruger en størrelse 39. Så den er sådan ret standard. Ja. Så det var bare lige det, jeg ville vise. Og nu tror jeg, jeg vil spise frokost. Og så tror jeg, at jeg vil lave mig en gin tonic, eller sådan noget, som jeg kan sidde med til vores juleafslutning. Vi plejer, når vi har juleafslutning på skolen, så plejer eleverne at få fri sådan klokken 11:30. Og så går vores julefrokost i gang omkring klokken 1. Og så har vi jo lige sådan en halvanden time. Og det går på runde, hvilket team, der ligesom står for at arrangere julefrokosten. Så der er jo altid nogen, der har travlt med at få dækket op og få stillet an og sådan noget. Men hvis man nu er så heldig, at man ikke er på det hold, så har vi altså sådan lidt en tradition for, at vi sidder og drikker drinks i den der halvanden time inden. Og der er også nogen, der sådan, kan møde sådan ret besoffen til den her julefrokost. Men det har vi jo ikke i år, men jeg tænkte, at det ville da være mærkeligt ikke at drikke en lille drink til vores juleafslutning. Jeg ved, det bliver noget med noget quiz og noget. Og jeg er jo ligesom udstyret i det rigtige outfit. Så jeg tror simpelthen, at jeg lige vil spise, lige lave mig en rugbrødsmad. Og så vil jeg lave mig en drink her lidt i 12. Sådan jeg er klar. Klassisk fredag alligevel. Hej hej. Det blev ikke til en gin tonic, men til en Martini Fiero, som er det her Martini Fiero og tonic og appelsinskiver. Den er altså meget lækker, og der er ikke nær så meget alkohol i. Og min team makker, de er også i gang med at lave drinks eller åbne øl. Så jeg er heldigvis ikke den eneste, der sidder med julefrokoststemning til vores juleafslutning. Ja. Yeah. Det er bare overhovedet ikke min dag i dag. Jeg vågnede op i morges og åbenbart gået i seng med mit kalenderlys, der har brændt hele natten. Og det var brændt helt ned. Gudskelov har den ikke brændt. Altså, den havde ikke fået fat i noget af, der var noget buskbom og nogle enegrene og sådan noget, som jo er knastørre, som det kunne have fået fat i og sat ild i. Det er gudskelov ikke sket, men brændt helt ned. Som jeg så måtte puste ud i morges. Så derudover, ja, og på en lidt mere sådan let note, så kan jeg simpelthen ikke finde mit målbånd. Jeg har været hele hytten igennem, og jeg brugte det i går. Og jeg er jo ikke uden for en dør, så jeg ved simpelthen ikke, hvor det kan være. Altså, det er så mærkeligt. Det er så mystisk, hvor min, altså, hvor det, der må være en eller anden nisse. Det kan være, det er en nisse, der har tændt mit kalenderlys igen. Og
fået mit målbånd væk. Og en af mine yndlingsmaskemarkører. Fordi jeg er i gang med den her colorblock til min veninde, som er i det her kaosjern. Og så skulle jeg lige skifte til nogle andre pinde. Og så lagde jeg min fine strik maskemarkør. Den lagde jeg lige på armlænet på sofaen. Og så skifter jeg pinde, og så er det bare væk nu. Og derfor, jeg mistede faktisk også en for 14 dage siden på samme måde. Så jeg ved altså ikke lige helt, hvor den der nisse er, der går og tager mine ting. Men den må altså meget gerne komme tilbage. Jeg har, du ved, lidt under sofaen. Jeg har lidt i min strikkekurve. Der har jeg også lidt efter mit målbånd. Jeg har lidt i efter mit målbånd i alle mine projektposer. Det giver bare ikke mening. Virkelig ikke min dag. Godt, jeg har ferie nu. Det er forhåbentlig min dag i morgen. Det er lørdag formiddag. Da jeg stod op i morges, så skinnede solen. Men nu er der, jeg ved ikke om I kan ane det udenfor. Altså, sygt tåget, men det er sådan det er. Lige et hurtigt tjek ind for mig. Jeg fandt min maskemarkør. Og det er sådan en super fin maskemarkør for fine strik. Og jeg kan altså ikke lige huske, hvad det er for en sten, der er i. Det har jeg snakket om i et tidligere episode. Ja. Jeg har brugt formiddagen på at strikke, og så tænkte jeg, at jeg lige kunne vise, hvad det var, jeg strikkede på. Fordi jeg strikker på den her Marie Cardigan, hedder den, fra Yarn Junkies, som er Christine Slot, som nok er mest kendt for at være sådan YouTuber, blogger, ungdomsagtig. Men jeg er i gang med den her cardigan. Der er ikke så meget at se på nu. Det er en meget begyndervenlig cardigan, må man sige. Men det tager alligevel noget tid for mig. Det der med at skal strikke alle de der lange, lange pinde, der er lige nu. Og i har jeg mine unicorns og en fine strik. For jeg havde jo ikke 8 unicorns. Så der er lige sådan, på hver udtagning er der en lille enhjørning og de her fine sten også. Og jeg har 8 af de her. Ja, på nær en, som jeg så mistede for 14 dage siden. Og den her, som jeg troede, jeg havde mistet i går, men den har jeg så. Og så er der nogle af dem, jeg har i forskellige projekter. Så jeg kunne heller ikke lige helt samle det til et projekt her. Den her, den strikker jeg i. Skal lige finde med banderole på. Drops Air. Og den hedder Selvige Grøn. Det er den, der hedder farve 30. Og Drops Kit Silk, og der tror jeg farven den hedder 34, den hedder også Salvie Grøn, eller måske de bare hedder Salvie. Ja. Og jeg har ikke prøvet at strikke i Drops Air før, men jeg har strikket i Kos fra Sandnes, og det har altså ikke været sådan en helt stor succes. Begge gange har jeg strikket dem uden nogen følgetråd. Og første gang, der strikkede jeg en Nuvise sweater, og så vaskede jeg den i vaskemaskinen på et uldprogram, 30 grader, som der stod på banderolen, og så kom den ud og var størrelse 3 år. Og så puttede jeg den i et
et bad med noget håndvarmt vand og hårbalsam, og så kom den ud og var sådan en størrelse 10 år eller sådan noget. Min jæse kunne i hvert fald passe den. Anden gang har jeg strikket en vest nummer 1 fra My Favorite Things Knitwear, og den har jeg jo så ikke puttet i vaskemaskinen. Men garnet, og nu ved jeg godt, det drops air, men det er jo nærmest det samme garn. Det er så blødt, at jeg synes ikke rigtigt, det holder form. Men så har jeg faktisk hørt, at hvis du putter en følgetråd i, så holder det bedre formen. Så det er altså det, jeg sat sig på med den her. Fordi jeg ser jo rigtig mange, som strikker i drops air, eller ja, de her forskellige blågarner, som er glade for det. Og det er bare så lækker blødt. Så nu håber jeg altså det med, at der er en tråd silkemohair i, at det gør, at den holder formen lidt bedre. Silkemohair, den giver sig jo ikke rigtigt. Så here's to hoping. Ja. Men nu vil jeg også lige slutte, fordi her om en times tid, der skal ud og gå med en veninde. Vi skulle jo ikke til julefrokost i går, så vi har aftalt at gå en tur. Og drikke en gåøl. Så det er ligesom planen. Og så når jeg så kommer hjem, der er der jo så nok blevet mørkt udenfor. Solen burde altså komme her igen om noget tid, siger min vejr-app. Men når jeg kommer hjem, så åbner jeg adventsgaver. Og får ligesom afrundet den her vlog, så det kan komme op og ligge klar til i morgen tidlig. Men vi ses senere. Ja, så er jeg kommet hjem fra en skøn gåtur. Vi var ude i 3,5 timer eller sådan noget, og havde nogle øl og lidt snacks med og sådan noget. Det er jo sådan, vi kan være sammen nu. Hun får besøg af sin far og sin svigermor, som er ældre og lidt i risikozonen til jul. Og jeg skal jo også hjem til jul, så vi forsøger jo selvfølgelig, selvom at vi har været meget sammen, inden den her sidste nedlukning, så forsøger vi jo selvfølgelig også at holde afstand, selvom vi egentlig allerede er i hinandens corona-bobble. Ja, men jeg er kommet hjem, og jeg har adventsgaver, som der skal åbnes. Og i dag tror jeg, at jeg starter med strikkesalongens. Min adventsgave fra strikkesalongen og Knit We Do. Hvis du har adventsgaver, som du ikke har fået åbnet, og du ikke vil spoiles, så husk at kigge væk. Men nu åbner jeg simpelthen min fjerde og sidste gave fra strikkesalongen. Ja, det er simpelthen eukalan sæbe.
til at vaske, hvad hedder det, mit uld i. Og den her, den tror jeg, eller jo, den er jo godt nok with grapefruit nu. Den dufter jeg lige. Nå, den er ikke, igen, dufter den ikke så parfumeret. Det synes jeg altså, det er så meget rart. Når jeg køber sæbe, så køber jeg normalt i de her, den her størrelse. Og jeg købte en i januar. Og den holdt i et halvt år eller sådan et eller andet. Og så købte jeg en mere, og den har jeg så måske så meget af tilbage. Så de er virkelig, virkelig drøg i brug, det her eukalan. Og det der soak, som jeg også har vist, det, altså, det er jo det samme. Det er super smart, at det ikke skal skylles ud, når man vasker sit, uld. Nu har jeg i hvert fald rigeligt i de her små nogen, men det er altså også virkelig, virkelig, virkelig godt. Det der også var i, det var sådan en her fra Prym. Sådan en lille uld. Hvad? Så sidder jeg i min meget, meget, meget elskede ingen digedar. Og så kan den simpelthen en lille uldkram, og så kan den simpelthen lige tage det værste peeling. Det værste fnuller. Jeg har normalt en elektrisk. 2 sekunder. Jeg har nemlig lige her bagved. Jeg har sådan en her. En Philips. Jeg har købt den i et supermarked et sted. Og den er jeg nu faktisk meget glad for. Men jeg tror, jeg kunne forestille mig, at den her den er lidt mere skånsom, end den her er. Så det er faktisk meget rart. God gave. Tak, Dorte. Og så er der jo den her nummer 4 fra Knit We Do. Og den er ikke nær så tung, som den har været de sidste par gange. Den er meget i. Nå. Nu skal I se. Der er 1, 2, 3, 5 nøgler af. Der er også lige sådan en lille seddel med her. Her har du de allerførste nøgler med deres garn, og du er en af de første til at have det i hånden. Og det er ikke strømpegarn. Jeg fik jo strømpegarn anden søndag i advent. Garnet er nyt fra spinderiet, så der er ikke noget at få banderoler på. De nøgler, du står med her, er 100% non-superwash og ufarvet falklands merino uld. 27-28 masker på 10 cm og en løbelængde på 220 meter per 50 gram. Det er altså virkelig dejligt. Og så har jeg en rabatkode på 80 kroner, så kan jeg gå ind på Knit We Do og købe en opskrift. Og så er der også sådan en dusk, en kvast, med sådan en lille trykknap. Og jeg tror, ja, så kan man lige tage den her af og sy i toppen af sin hue, og så kan man knappe den på. Og så kan man jo tage den af, når hun skal vaskes. Så jeg tænker, altså Birgitte for Knit We Do, at det her, det kunne være et hueprojekt. Og det er jo bare rigtig fint. Jeg tænker faktisk, at sådan noget hvid garn, det har jeg ikke så meget. Det har jeg ikke så meget af. Men jeg skal på en eller anden måde lige sørge for, at det strømpegarn, det var jo sådan lidt kitfarvet. Og det her, det vil jeg sige, det er ikke, og det kan man også godt se, det er jo ikke kridhvid, selvom vi sidder her i mørket. Men det er heller ikke kitfarvet, ligesom det andet. Men jeg skal i hvert fald lige sørge for nu, hvor der ikke er banderoler på, og opbevare det en eller anden måde, så jeg ved, hvad det er, fordi at det kunne godt også bare, man kunne godt tro, at det var strømpegarn, men der er jo ikke noget,
noget nylon eller noget i til at gøre det stærkt. Så jeg tror, at måske lige laver mine egne banderoler med noget papir og lige skriver, hvad det er. Men det er lækkert. Jeg tænker, man også godt kunne bruge det i et sjal, eller det ved jeg ikke, et babytæppe, eller sådan noget. Og så dufter det af de der, produkter, jeg fik i sidste uge. Det har alle kasserne lugtet af. Altså det, jeg som ikke har fået kasserne, I ved jo ikke, hvad det er for en duft, som jeg taler om. Men jeg som også har fået julekalender fra Knit We Do, ved godt, hvad det er for en duft, jeg taler om. Den er sådan ret overdøvende, lige når man sådan åbner det. Men rigtig fine ting. Jeg er faktisk, det er lang tid siden, jeg har strikket en hue og puttet sådan nogle kvaster på. Det kunne også godt være, at det skulle være et projekt. Jeg ved ikke, om det skulle være en hvid hue. Om det ville være pænt. Eller om jeg kan finde ud af at holde det pænt. Men god idé. Jeg må jo gå ind og kigge på hendes opskrifter. Nu er jeg en rigtig dårlig YouTuber, fordi jeg fik jo også en rabatkode sidst. Og der købte jeg så en strømpeopskrift. Og der var ligesom to af hendes egne opskrifter inde på Knit We Do. Og jeg tror, jeg købte dem, der hed Balder strømper. Det er i hvert fald ligesom i et strukturmønster, som kører over nogle omgange. Ja, det sætter jeg altså lige et billede. Dem købte jeg, og dem tænkte jeg, at jeg ville strikke enten i det der ufarvede, eller sådan lidt kitfarvede, som det jo egentlig var, det der strømpegarn, eller noget af alt det andet strømpegarn, jeg har. Jeg har jo altså mere end rigeligt. Nu må jeg se, hvad jeg kan finde på at købe med den her rabatkode. Jeg ved ikke, om der er en hueopskrift, eller hvad det er. Nu må vi se. Men det var sådan set det. Det har været ret sjovt at lave det her vlog i løbet af ugen. Skriv endelig, eller sig endelig til, hvis det er noget, I kunne tænke at se en anden gang. Jeg tænker ikke, det er noget, der bliver sådan en fast del af min lille strikkekanal. Men det kunne da godt være, at jeg kunne gøre det en anden dag. Eller måske i forbindelse med påske, eller det ved jeg ikke, sommer, eller sådan et eller andet. Det må jeg sige til, hvis I er interesseret i. Så vil jeg også huske at sige, at jeg bliver utrolig glad, når I husker at abonnere eller like de her videoer, som jeg laver. På den måde kommer jeg også ud til flere mennesker. Så det vil jeg i hvert fald også være rigtig glad for, hvis du gør. Og sidst, men absolut ikke mindst, så vil jeg ønske jer alle sammen en rigtig, rigtig glædelig jul og et godt nytår. Jeg tror ikke, at jeg får lavet noget her mellem jul og nytår. Det kan godt være, at jeg lige får lyst til det. Men hvis ikke, så må I i hvert fald have det rigtig, rigtig godt. Indtil vi ses. Det har været en fornøjelse at lave en lille adventskalender for jer her i december måned. Og det har også virket som om, at I har nyt at se med. Det har jo været fire meget forskellige afsnit. Og det synes jeg sådan set også, der er fint. Kan I have det så dejligt og fantastisk sammen med jeres nærmeste her i juledagene. Jeg håber ikke, at det der se noget der, det overskygger julehyggen alt for meget. Hej hej.
had so many cute outfits planned for this year that I couldn't wear. So I just wanted to show you. See this? I love it. I couldn't wear it. Love it. Couldn't wear it. Then there's this. Love it. Couldn't wear it. Love it. Couldn't wear it. And this was supposed to be my cute costume, but no. So it's been a really long time since I went out. So can you help me pick an outfit? Okay, so there's this. Is it too much? What about this? Is this too much? This kind of feels like a lot. Is it too much? Now I know this is a little risky. But is it? Yeah, this is too much.